I tillæg til landskabet, så skal man som regel have fat i en building pad, som er et fundamentsværktøj, hvor vi graver jorden ud af huset. Building-værktøj, det fungerer lidt ligesom når vi laver gulve eller lofter. Vi arbejder altid i plan, og så sætter vi rammerne af der. Nu har jeg taget en section box, hvor vi kigger ind i huset med det nye landskab vi har, og ganske rigtigt der ser vi hvordan at hele kælderen er fyldt med jord, og nogle steder så er der en lille luftlomme, og det er faktisk i det hele taget noget rod. Så der går vi ind og tager fat i vores building pad værktøj. Jeg har tænkt mig at gå i landskab, og i landskab der har jeg sat min visning fra hidden lines, så jeg sat den til wireframe, så jeg kan kigge ned igennem hele huset. Nu vil jeg gå i view, undskyld det var ikke rigtigt, i marsing and site, og bruge mit værktøj der hedder building pad. Og det fungerer stort set ligesom når vi laver gulve eller laver tage, at jeg får det her dialogboks frem, hvor jeg kan arbejde med en konturstreg, og den vil jeg så gå ind og definere. Jeg tager den her, og så igen findes der lettere måder at gøre tingene på, men jeg vælger at bruge stregværktøjet. Dog vil jeg godt lige have sat chain på, når jeg tegner rundt. Det gør det lidt enklere. Der kan være, der er lige noget, der skal justeres 100% med præcisionen, at jeg kan se, når jeg zoomer ind, så er det ikke. Det er tæt på en millimeter præcis, men helt præcis så jeg til gengæld, at det ikke var. Og så mangler jeg ikke ret mange hjørner, før jeg er igennem. Wow. Så burde jeg kunne sige okay. Den siger, at jeg skal lige have et linje til, før jeg er i hus. Det er så herfra og op til hjørnet der. Nu tror jeg spil med, jeg kom til at sige escape. Det var jo slet ikke meningen. Det blev en ommer. Tager med et linjeværktøj. Nu vil se om jeg kan gøre det på den her måde. Tegner nogle hurtige streger, så har jeg tænkt mig at aligne det i stedet for. Om det skulle give mere præcision. Klik og ja. Nu siger jeg okay. Så siger den pads overlap can't overlap because there are share edges. Delete instance. Nu prøver vi lige at se i 3D hvad det var der skete for mig. I section boxen. Der er stadigvæk et eller andet derinde. Dobbelttjekker lige, jeg har et floor, og jeg har et gulv, som jeg åbenbart ikke har fået klippet til fra sidste gang, og jeg har et gulv også her. Så må jeg jo på den igen. Jeg går i mit landskab, tager min building pad, og den her gang så vil jeg egentlig bare se, at det virker, så jeg tager en firkant og lægger ud og siger okay, så kan jeg altid arbejde det bagefter. Det fik jeg lov til den her gang. Så går jeg ind i min section box og ser, så skete der forhåbentlig noget. Jeg synes ikke jeg kan se min building pad. Så må jeg jo gøre noget andet. Jeg kan begynde at lede efter den herinde, men jeg kan også bare tage hele figuren og markere det. Gå ned i hjørnet. Der har jeg fået at vide, at jeg har nu valgt 150 elementer. Så kan jeg sige check none. Så har jeg ikke nogen af dem valgt. Så kan jeg gå ind og sige, jamen jeg vil bare have fat i min building pad. Så fik jeg fat i det. Og der kan jeg så se, at mit building pad det er koblet til stueetagen. Så det vil jeg godt lige have lagt ned i kælderen.
Så har jeg fået jorden gravet ud. Så må jeg så ind bagefter og justere, edit, building pad, boundary. Nu kan jeg få lov til at ændre i det. Så kan det være, at jeg lige skal gå i en top view og give det en wireframe, for så at kan trække det på plads. Og det kan være, at jeg skal bruge en align, og så kan jeg endda låse det til hertil, hvis det er det jeg vil. Så kan jeg sige okay. Gå tilbage og kigge på min shaded with edges. Så har jeg fået gravet jorden ud af min kælder. Samtidig så kan jeg se, at jeg har et par ekstra fejl, som det kan være, at jeg lige skal tage med det samme. Jeg har mit kældergulv, det har jeg heller ikke fået styr på. Det ligger også sådan lidt forkert. Så det vil jeg også gerne lige ændre på. Gå i top view. Og så vil jeg gerne have et wireframe igen. Og det kan være, at jeg skal tage align værktøjet og sige, jamen til den her væg, der vil jeg gerne aligne det her. Og så vil jeg gerne trimme den linje her til den linje. Så siger den, at der er noget, der overlapper. Så tager vi lige og deleter alt det her. Sletter. Så burde jeg have den kontur, jeg skal bruge for at have kælderen. Jeg kan gå tilbage til min tegning. Gå i Shaded with Edges. Ja, så begynder det at se fornuftigt ud. Så har jeg stadigvæk min building pad. Jeg har kun lavet building pad herinde, så det kan være, at jeg skal lave en building pad også, sådan så jeg graver jorden ud i stueetagen, eller i sænket stue. Så jeg må nok lige på den igen og sige, jeg laver en building pad. Går i top view, og jeg går i wireframe, og så tager jeg igen, så starter jeg sådan lidt groft, siger jeg, jeg skal have en et sted, og jeg skal nok overlappe med den anden. Og så skal jeg herned et sted. Wow, det blev lige stor nok. Der. Hvor min building pad skal gå til. Nu mangler jeg kanappen, og jeg mangler også at få det andet på plads, men jeg vil gerne lige se, om jeg er på ret kurs. Så det er jeg nu. Den her building pad, den skal jo så, skal vi se om jeg kan fange den. Det står der over siden, jeg har building pad nu. Den er koblet til kælderen, den skal jo så kobles til sænkestue. Sådan der. Nu har jeg sørget for, at jorden er gravet ud af min sænkede kælder og af min sænkede stue i 2 forskellige niveauer. Det var building pad. Som tillægsting kan vi så også lige kigge på, at der er nogle flere ting, vi skal have justeret med vores hus. For eksempel så har jeg bevidst fra tidligere øvelser undladt at gå i dybden med det her, men nu går det ikke længere. Jeg kan jo se, at min væg den går op, og så får jeg sådan en knast inde i stuen. Det ønsker jeg jo sådan set ikke. Og der er ikke grund til at have en tyk ydervæg inde i et opvarmet hus. Så jeg tror faktisk, jeg vil gå tilbage og vælge den her væg og sige, at den skal kun kobles op til niveau sænket stue. Apply. Der. Og så kan jeg vælge den her væg i stedet for at sige, at den skal så, i stedet for at stå i stueetagen, så skal den starte nede i, i sænket stue. Sådan der. Og så må jeg stadigvæk ind og ligesom skubbe på tingene. Det kan jo være, at det er den her nede, så der skal skubbes lidt ud. Og prøv at se, om jeg kan løse det her. Kan det lade sig gøre at tage den væg der og aligne på den kant til, skal vi se om det lykkes for mig. Det gør det nok ikke. Den der kant. Så må jeg skubbe den på andre måder. Og jeg skal ind og sige move. Derfra og dertil. Så siger den der en masse ting, der smelter sammen og så videre. Jeg har jo koblet mit building pad, jeg har koblet min gulve, jeg har koblet min væg ovenover på min væg. Så der er en masse ting, der begynder at give mig fejlkoder, når jeg begynder at skubbe på tingene. Så det skal jeg lige være klar over. Der kan det være, at jeg skal trække min
gulv tilbage og min building pad tilbage og skille tingene ad, sådan så det kun er væggen, der skal flyttes. Og jeg skal heller ikke have den tynde væg og tyk væg til at røre hinanden. Så kan det være, at jeg kan løse det. Så det er nogle af de fif, men også nogle af de problemstillinger, I vil møde i, når I begynder at opbinde tingene til hinanden. Så tipset er altså, luft tingene op, træk dem fra hinanden og løs alle de her bindinger, og så skub det på plads, og så kan I sætte det sammen igen. Det var egentlig det, som var tanken, I skulle fat i nu her. Det var building pad og nogle af de ting, der knytter sig til.